har et Woodgate kit på mig. Ja, det tager jeg sådan. John, har du hørt til jer? Ja, det gør jeg. Så jeg kan være her længere. Jeg tager noget heller. NPC. Go, man! Go! Du er ikke gruppen mere. Nej, han ser også en livet. Jamen, John, du kan tage. Han ser, han kommer tilbage i morgen. Sagde, fuck ja, så skrædder han. Nej, jeg er ikke gruppen. Jeg kan bare sige dig noget. Men så skal vi bare lige køre 8 km hen ham. Nej, han må løbe. Vi skal lige over og smide ting af bagen. Så skal vi hente ham. Trickle toes. Hvor skal jeg lægge det der Woodgate kit hen? Kan jeg lige så lige om det. Nej, jeg smider safe. Ja. I henter bare mig efter restarting? Jo, det kan vi gøre. Så skal jeg herover med den der med. Vi skal lige nå Shrek nogen, inden vi starter den. Okay, med 10 minutter. Så de mister alt der shit. Wow. Det gør det, når vi lige har Shrek'et, ja. Ja. Okay, bare ind i det her safe, eller? Ja. Jeg så en video på et tidspunkt, der havde bygget en gammel video. Det var ret sjovt. Så nede for neden har de lavet sådan en mur rundt. Så sådan var indhegnet. Så har de bygget op over trækronerne. Med sådan en trappe op ad træet, sådan, der gik rundt om træet, ikke? Og så stiger og sådan noget. Og så helikopter landingsplads op på toppen. Det er så ret godt ud. Jeg prøver. Det kommer til så lang tid, vi kan gøre det. Vi skal have en motorsav i hvert fald. Fordi så kan vi bare save træerne ned og få en hel masse wood. Så tror jeg ikke, det tager så lang tid. Ja, altså det inde i basen kan jo sange for wood, mens det der væggene udenom er ja, ja. Ja, og til at starte med kan de også sange for wood udenom. Ja. Vi har alligevel saves til vores shit. Ja. Jeg er en... Jeg står i en af de buske, jeg troede, du stod ved måske. Ja, næsten. You're never gonna get in. Det er fedt, jeg håber. Det kommer an før dig, når jeg får en ny computer. Så kan vi battle, når der kommer først. Ja. Det hjælper helt sikkert med den der SSD i hvert fald. Oh, bil. Kom og kram en bil nu, Joy. Fra din side af, mand. Så skyder du om. Tre mand døde. Nej. Jo. Everybody's dead. Get in, man. Lige herinde. Get in. Sådan der. Okay, nu tæller den op derovre. Det betyder snart anden. Take gold coins. Nederen for dem, mand. Fanden har nøglen? Der er nøglen. Hvordan gik det først? Skød du den først, og så... Skød chaufføren, og så... Indy, mega an, hvad fuck der ramte den, mand. Nu har vi nøglen. Jamen. Åh, oh, neder, jeg vil ellers være med. Jeg kan godt forstå. Get a faster computer, man. Nå, jeg går i gang med at fylde deres backpacks ind i bilen, i hvert fald. Der var den. Nåede de så langt alligevel? Jamen, ja, jeg fik dem sådan lige, da de var ud for mig til sidst. Men der stoppede chaufførerne. Chaufføren er den første, der ligger der død. Mission ved Kamaninjø også. Okay, jeg tæller. Der er 4, 5 stykker, der er 5. Det er ikke så god en mission her. Okay. Jeg sådan skyde 5 NPC, så skal du stå i den der zone der i 20 minutter. Der er 7. 20 minutter? Ja, 20 minutter. Hvordan gælder det? Så får du så penge hver minut, ikke også? Ja, okay. Jeg bruger 20 minutter. Det er ikke så sjovt. Ja, der er 7 af dem. Og de kommer hen med mig. Ah, shit. Du kunne være bait. Jeg gider kraftedt mig at løbe hele vejen hen igen. Ja. Jeg henter, når vi er tæt på. Åh, der er bil i siden også. What the fuck? Du kan vi begge til den samme skov. Lyt lige af. Hvorfor kan de køre stærkere end os? Ingen idé, det var sige, at kører det her morgen. Kommer hjem mod jer. Ja, vi kører race nu. Hold du kæft. Vi laver road rage. Jeg er klar til at hoppe ud og skyde dem.
Jeg er også klar. Så må jeg vente til en crasher. Jeg skal sådan bruge jer sådan halv meget herovre. Oh shit. Gør det her? Nej, kan vi ikke. Der er syv. Vi kan ikke hoppe ud og skyde på den før. Der er crasher. Fucking useless, man. Det er ikke ham, han død. Jeg kommer over og tager en skid. The crap, man. Hvorfor han har stykkerdræk på? Jeg var tæt på dig, fikker, men jeg fik ham. Det var ikke tæt på, at jeg fik ham. Åh. Kom ud derfra. Jeg leger med bilen. Fucking spørg jer, børn. Vi kan han overhovedet noget. Han er en bil. Det var sæt, der var en stak af. La Pua. Ej, kæft. M320. En S50, mand. Er det ikke en La Pua? Lad os se. Nå, det er min yndlingssniper. La Pua. Det er... Hvad er en base laptop for noget? Jeg kan ikke have den. Jeg kommer nu og tager den. Du kan ikke have den i backpack, men du kan ikke tage den i... Jamen, så skal jeg smide min MK18. Jeg kommer over og tager den. Du får ikke lov til at få den. Så giv mig den. Jeg smider MK18'eren i vores bil. Nej, det skal jeg have for helvede. Jeg skal bruge du får MK18'eren, Mathias. Tag husk at tage scope af den. Det er for sent nu. Du skal jo have sniperen. Jamen jeg har et long range scope. Nå, det er masser. Der er også en Katiba i bilen, ham den smed jeg der i før. Can you leave that laptop? Der kommer en krop, når det er Mathias. Jeg skyder den. Okay. Jeg rammer ham der. Kan I spørge, der er laptop hej. Den er til? Fucking lav den her bil. Træk 5. Der var sgu da til, så gør vi alle i en anden bil. Ja, det var dit. Jamen, jeg har bare taget ekstra. Ja, så styrer du selv. Jeg tænkte at stoppe her, ikke? Jo. Skal jeg med koden mig til bilen? Hvad er det, jeg oplevede? Fik du computeren? Ja, jeg tog computeren. Okay, jeg vil ikke lide, at han bare smide den i bilen. Yes. Der var gældig sgu da altid. Jeg skulle da tænke. Ligger jeg i bilen nu? Bil? Skal der ikke noget mod syd? Synes jeg hørte en bil. Jeg har nogle mærke til den her, jeg gør den. Hvad lige med sådan? Har jeg ikke lagt mærke til den? Hvad blev det? Jeg tror, jeg hører den. Det er sådan noget mærke til bilen, Mathias. Shit. There we go. It's my lucky gun. Play lige foran os, på vej hen mod basen. Har han set os? Jeg ser ham, Han er ramt nede. Der er en til. Retning. Lige foran os. Lige foran mig bag stenen. Jeg flanker. Eller ikke foran mig. Eller lige foran mig, men ikke bag stenen. Nå, dammit. Han ligger bare i græsset. Okay, jeg flanker venstre, prøver jeg. Sæt dig, Jørgen. Trods her. Jeg ser ham så. Oh, nice. Modtaget. Jeg er bare et helvedes. Jeg er henne ved ham, jeg skød først lige nu her. Jeg tager en skum, Mathias. Du skal have en lille pipe. Mathias, kan du tage en computer derovre ved jorden, Mathias, og den mad her? Skud til jeres gun. Jeg ved det godt, han havde den, Mathias. Ja. Kan du tage computeren lige op i jorden? Nej, den tager jeg bare. Nej, det er ikke sådan, du skal tage den. Ja, så den bare tager den mad der. Og det er to af de bedste mad. Har I begge til den der OP-sniper der? Ja. Og to coffee her til. Jeg har tre coffee nu. Jeg har også noget coffee. Er det godt eller? Ja. Bare drik det. Okay, what's this shit? Alright. Hvad for en bil har de? Okay, fire coffee. De kom levende hernede fra, ikke? Jamen, vi hørte jo en bil. Ja, så den må være hernede et eller andet sted. Ja, men det er altså helt låst. Måske vi kommer bare med next. Måske. Hvad hedder det? Jeg skulle til at spørge. Hvad var et våben, han havde med? Jeg så det. Jeg tog det i min backpack. Nå, okay. Se, hvad det var. Fint. Det var en HK PSG 1. Mm. 6.62 NATO, jeg har også nogle max til den. Det er måske meget godt, jeg har den, når jeg kun har 13 skud tilbage til den her.
Ja, bare husk, du dropper den der sniper. Du kan ikke få den der backpack. Nej. Jeg ved ikke, om den er den værd at holde fast og sælge på. Det er ikke så meget værd, men den er god at have i basen. Ja. Det er godt, at vi har en rigtig sniper. Jeg har 0 poptabs med masser af respekt. Okay, yeah. Oh, okay, yeah. Vi kan også bare køre hen til trader zone efter. Sæt alt lort. Yeah. Eller vi kan også bare miste det hele, hvis det er ham til jer. Snart om, det er den anden bil, der ligger i. Vi skal op og waste dem heroppe, og så tage alt deres shit. Det er jo alle dine falsk ud af den her. Ja, vi kan ikke bruge dem. Der var den dag, bilen bruger. Så jeg kan pegne op, det var ikke. Sådan der. Nu har du 2 faldskud, men med flere skud i. Før du har du 3, der er sådan døde. 600 meter. Skal vi ikke snart stoppe bilen? Tænker jeg. Lad os se. Sådan der. Det er den, de sidder bare på deres base. Hvis det er dem. Det er dem. Jeg tror, det er den by, eller ikke? Jo. Det er den by. Bare så snipe dem op i deres klam base. Det er bare en base. Hvor de har mange vinduer. Så går ind til den bil lige foran. Bil lige foran. Snart. I'm out. Den er smadret, den er vildt. Har vi noget duct tape? Skal vi bruge den. Men kan ikke rigtig gøre noget. Men vi er ikke sikre på, at det er dem, der har basen der. Det er jo ikke de overhovedet på og sådan noget. Jo, de skyder jo efter os op til flere gange. Er det dem her? Ja, tror jeg det er dem. Må jeg se. Jo, det er dem. Ja, der ser en op i øverste etage. Vindue længst mod venstre. Ja, sam. Han så os også der. Ja, jeg tror jeg. Det er ikke færre krig, det her. Bare crawly. Nu er vi har meget andre over. Det er bare lægge græsset, altså. Kan ikke se os. Der er 400 meter tilbage. Husk, det er ligesom pap, det der. Ja. Skud sikkert pap. Ja. Han er stadig op. Ja. Jeg slæger bare i græsset. Så. Smart sted at have en base. Mm. Bare kommer missionen i ovenbunden. Sådan. Må jeg bare prøve til ham også. Jeg ved bare ikke, hvad den er zero til denne her. Hvad er det for et scope, du har? Det er et DMS. Ja, jeg siger en til 300. Jeg går bas. Så han rent op. Yes. Højre vindue. Er det ham, der skyder dig? Ja, det er meget skyder. Ja. Pika igen. Der fik du lukket ham væk. Ja, jeg tror ikke, Rammers hoved er kun lige præcis, ikke? Nope. Græsset rejser sig op. Nej, græs! Ikke noget. Kan ikke gøre noget, når han så kamer sin base. Nej, vi er nødt til at komme væk herfra nu, så. Spil out. Pussy out. Go. Jeg ser lige, man skyder efter jer, når jeg... Retreat! Retreat! Fuck this! Han er på vej ned. Han er ikke på øverste etage med. Ja, jeg tror bare, han står og gemmer sig så. Prøv at lade som om, vi kører væk, og så ser jeg, om han peaker, og så skyder han. Ja, vi kører bare over til tilbage. Ses. Men det skal være en eller anden linje, hvor jeg kan få skud på ham, hvis han peaker jer. Sorry. Åh, der kører noget her. Ja, lige præcis. You ain't got shit on us. Fuck are you? Nå, skal ikke noget. Han try. Hvor skyder jeg også efter ham? Nå, sis. Don't. Kan vi lige køre i banen og tænke go? Lad os spille Counter-Strike. Hvis det er en DV. Ja, jeg er frisk. Jeg ser... Ej, jeg var lige der. Jeg var lige ved at skyde på ham der. Ja. Prøv lige at gøre hen mod mig igen. Ja, han står... Han er på trappen der nemlig. Men de to er den bedste, skal jeg ikke huske. Ja. Der var på et tidspunkt, jeg løb ud af basen. Hvis jeg bare får den ene, så er jeg glad. Ja, det er en frag movie. Jeg er sikker sniper en. Kan bare råbe på marken. Ja, jeg tror, han har luret nu, at...
At de prøver at bait ham, tror jeg. Enemy, lige foran os! Ram ham, helt sygt. Okay. Lad os se, om han peaker. Han skal lige til at peak. Ja, sygt. Det var ham der, det var... Og det andet, der besøger. Det er AK. Okay, skal vi bare sige, det var det, eller? Jeg ligger over ham nu. Kom. Jeg ligger over ham nu. Okay, jeg går ind i vinen. Åh, mand. AK. Go, man! Ligger bare lige under anden. Hit it! Hvor tog pæn. Er han skier faldt ud over vinduet? Gør du? Nej, det gjorde det ikke. Svakker noget. Mine. Alright, men det virkede. Så fik de her, man. Så fik vi her, man. Så de skyder efter hele tiden. Jeg er noob team. Kan jeg få lov til at løbe, man? Ja, havde han ikke en ven, der kunne hente ham, eller? Så kan han bare lære det. Så skulle vi gå tilbage nu og campe indgangen. Oh, ja. Hvis hans ven går ud og kører ud for at hjælpe ham. Eller hente ham.